valgt at starte på YouTube. Og der vil komme sådan gaming og challenges og alt muligt sådan lidt af hvert. Jeg hedder Benjamin, og jeg hedder Emilio, og vi er sådan bedste venner. Bedste venner forever. Skal bros. Og så ja, vi kommer til at lave noget gaming, challenges, fritid, fodbold, et eller andet, alt muligt, parkour-agtigt parkour, et eller andet, cykling, jackass, alt muligt. Dummer 3. Ja. Og ja, så kommer der sikkert også en LAN party på et tidspunkt, hvor vi så optager nogle videoer, eller sådan laver nogle klip, hvor jeg også kan se, hvordan vi har hygget med den. Og i dag vil vi faktisk, så laver vi faktisk nogle videoer, som vi kan se. Det er faktisk bliver nogle challenges. Ja. Og så ja, det var sådan det, vi vil sige. Så inden vi slutter, så vil mig og Emil jo gerne have, at I liker, selvfølgelig selv om det, at vi vil godt have, at I liker, og sådan også lige subscribe, hvis I godt vil se mere til os. Og så skriv kommentarer. Ja, skriv kommentarer. I må godt skrive i kommentarerne, hvad I godt vil ellers se, sådan alt muligt. Helt spilligt noget. Og så ellers var det Brother Gamers herfra. Vi ses!